Hvad er der? 1, 2, 3, 4. 7 med den der. Jeg kan se, der er 2, 4, 5 der. 7 med den her derovre. Jeg kan kun se 5 der. Der er 6 der. Jeg kan ikke... 2... 6. Der er 2 foran. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 her meget tæt på os, der er lidt små. Ja. Og så er der en, der er lidt alene. Ja, Og en til derovre. Og så Nå, 2 okay, det er bagved, den og så derovre, den ja. der nede med 7. Det er den derovre, jeg ikke lige kan spotte. Ja, det er sjovt. Så skal jeg se. Så ligger de sådan på rækker, som de gør nu. Ja. Og så er der nogen, der kommer til at skrabe deres... hvad hedder det? Nu kan jeg godt se, der er 6. Gel der, ikke? Ja. Og så dør de. Så bliver de så såret. ligger de. Ja. Ej, det er da sjovt. Der er 7 alt. Ja. Og dem vi kan se, hvad med det over ved stenen? Er der noget der, eller er det bare stenen, der gør det der?